Viel mal du. Ja. Action. Hej og velkommen til Røvenrapporten. Jeg skulle til at sige live. Nu har det stillet mig til hovedet, hva'? Vi er lige nu på landslejren. Der var en med meget skjortepynt der. Der kommer en bil. Og der er en pil. Hej og velkommen. Derovre, har du fundet en, du kan kæmpe mod? Når hun larmer for meget. Okay. Okay. Har vi flere for os? Hold mod, det er det. Klip til, vi er der. Nej, det skal ikke filme. Fordi så gør du ikke, som jeg er med. Fordi du synes, det er sjovt, at jeg tabte mikrofonen. Åh, oh, hvor er det nederen. Hvorfor sker der sådan noget altid? Blødt pasta. Herover har vi metal. Mad og drik, ikke? Det er sådan blødt pasta. Det var måske blødt plast. FDF er jo sponsoreret af Godic i år. Okay, det går rimelig godt. Vi har fået krydset ud. Jeg lige forberedt. Al, min telefon er blevet helt harpikset nu. Aller! Nej, du skal ikke spørge mig. Jo, jeg skal. Nej. Er det egentlig meget højt, så jeg gør sådan her? Hvorfor er det meget højt? Det er meget miljøvenligt. Fordi det er jo skraldepose. Som var købt i forvejen. Det første te. Nå, ikke det første te. Jeg læste det der, og så læste jeg bare det der igen. Åh, oh, hvor er det dumt. Ej, jeg bliver jo skudt. Kom. Du, nej, du skal ikke gå fra mig. Du skal ikke gå fra mig. Så nu flyver min hat. Hvorfor skal du gå så langt bagved mig? Kan du ikke gå ved siden af mig? Så kan ikke se, hvor jeg går. Det kan jeg jo heller ikke. Og det er mig, der bliver filmet. Jeg har dyrt udstyr. Og jeg går ind i ting. Prøv at filme mig udefra i det her. Ej, jeg falder ud af hullet. Jeg tror, der blev noget fedt, hvor jeg svømmer. Hold kæft for mig, når jeg snakker til dig. Kig på mig, når jeg snakker til dig. Er den her lyd rejt i dør? Ja, med den her. Sæt mig ordentligt. Hallo. Flere klistermærker. Jeg er altså ikke Amelia, jeg er Alberte. Jeg har fundet ud af det nu. Jeg behøver overhovedet ikke hjælp. Jeg er en stor pige, jeg kan godt selv. Jeg kan ikke finde ud af det. Ja, det skulle jeg lige til at sige, fordi det glemte jeg lige. Skal jeg lige starte den forfra? Ja, vi tager den igen.